af Rikke Gjølmandsøer og Isa Jeppesen fremover, at det ikke kun dine øl- og sodavand, der udløser pant i supermarkedet. Fra 1. januar 2020 vil du også få penge retur for dine tomme juice- og saftevandsflasker. Det fortæller Miljø- og Fødevareminister Jakob Ellemann-Jensen, V., på et pressemøde foran en pantautomat i en Superbrugsen på Vesterbro i København. En af de ting, jeg har undret mig over meget længe, er, hvorfor der er pant nogle typer af flasker og ikke på andre typer. Nogle af dem er der gode grunde til, fordi det er noget med lugte og sådan noget. Men lige præcis med den her er der ikke nogen god grund til, så derfor udvider vi det nu, siger Jakob Ellemann-Jensen. Pant på juice- og saftflasker. Fra 2020 vil der være pant på juice- og saftprodukter i emballager af plast, glas og metal. Panten vil være 1 krone. For glasflasker og dåser under 1 liter, 1 krone og 50 øre. For plastflasker under 1 liter og 3 kroner for al emballage mellem 20 liter. Juiceprodukter omfatter drikkeklare drikkevarer, der består af juice fra frugt og grøntsager. Saftprodukter omfatter koncentreret læskedrik og saftprodukter, der består af frugt og grøntsagsjuice, som ikke er umiddelbart drikkeklare. I forvejen er der pant på øl, sodavand, kildevand, iste, cider, alkohol, sodavand, energidrikke og limonader. Pantsystemet er også tidligere blevet udvidet. I 2005 til også at omfatte alkohol, sodavand, cider og energidrikke. Og i 2008 blev kildevand, iste og limonade også omfattet. Kilde, Miljø- og Fødevareministeriet. Det kommer til at gælde fra 1. januar 2020, sådan så man har mulighed for at omstille sig til den nye virkelighed. Nu er det juice og saft, der kommer pant på i dag. Kan man forestille sig at udbrede det til andre ting? Man kan forestille sig meget, men noget af det, der er vanskeligt, er mejeriprodukter, for når de har stået lidt for længe henne ved køkkendøren og skal ned i flaskeautomaten, så bliver det altså lidt noget mas, og det er ikke så hygiejnisk. Så foreløbigt er det her, vi har udvidet det med. Og det er også en skat, siger Jakob Ellemann-Jensen. Minister barsler med plasthandlingsplan. Udvidelsen af pantsystemet omfatter ca. 1 million flasker om ugen, altså 52 millioner flasker om året. Det svarer til 6.000 tons plastik, hvilket er ca. 4% af det samlede retursystem. 4% lyder måske ikke af så meget, men det har en stor betydning, betoner miljøministeren. Han affejer dermed kritikken fra plastindustrien, der mener, at udvidelsen af pantsystemet er dyr i forhold til, at den kun øger det samlede retursystem med 4%. Hvis man synes, at 6.000 tons plastik ikke er særligt meget og ikke er værd at kæmpe for, så har man en anden holdning til ressourceforbruget og miljøet, end jeg har, siger Jakob Ellemann-Jensen. I dag bliver ca. 3,5 millioner flasker og dåser med pant afleveret tilbage hver dag. I hele 2017 løb det op på 1,2 milliarder flasker og dåser. Det har ifølge Dansk Retursystem givet en besparelse på 114.000 tons CO2. Vi har brug for, at vi genanvender mere af vores plastik helt generelt, og pantsystemet er en unik dansk mulighed for at samle endnu mere af det plastik sammen, som vi bruger, siger Jakob Ellemann-Jensen. Han tilføjer, at han efter sommerferien vil præsentere en plastikhandlingsplan med flere initiativer, men jeg synes, at det her er så tilpas en lavt hængende frugt, at jeg ikke kan begribe, man ikke har plukket den før, så derfor gør jeg det nu, siger ministeren.